Okay. Hvilken position har Ravnkel, f.eks. socialt og religiøst? Beskriv de værdier, han står for, og omverdenens opfattelse af ham. Jeg vil så fortælle lidt om, eller beskrive hans værdier og omverdenens opfattelse af ham. Ravnkel, han har en høj social status. Han ejer mange får og heste, og folk de har respekt for ham. Hvis nogen ikke gør, som han siger, så kan det få meget alvorlige konsekvenser for dem, som har trodset ham. Det ser vi for eksempel også der, hvor han dræber egnere. Og for eksempel så står der på side 56, linje 25-30. Sam opsøger alle høvdingerne og bad om hjælp og bistand, men de svarede alle det samme, at de ikke mente, de stod i så stor gæld til Sam, at de af den grund ville i strid mod Ravnkel gode og sætte deres anseelse på spil. De siger også, at det er gået de fleste, der har haft retsstridigheder med Ravnkel, således at han har bragt skam over dem og tvunget dem til at lade deres sag falde. Altså folk tør ikke rigtig gå imod Ravnkel, så han er en meget magtfuld person. Jeg vil gerne fortælle noget om Ravnkels religion. Ravnkels yndlingsgud er Frøj, og derfor bliver han også kaldt Frøjsgud, og han kalder sin bedste hest for Frøjfaxe efter guden Frøj. Og i teksten står der, at der var ingen gud, Ravnkel elskede højere end Frøj, og ham gav han halvpart i alle de bedste dyr, han ejede. Så ja. Hvorfor opstår den? Hvorledes forløber den? Hvorfor går den i hårdknude? Hvad bliver løsningen? Ravnkel han har hyret Ejner til at passe på hans får. Da fårene de på et tidspunkt løber væk, er Ejner i knibe og har brug for en hest til at ride væk og finde dem. Han har fået klar besked fra Ravnkel om, at han ikke må ride på Frøjfaxe, fordi det er en speciel hest. Da han skal vælge hest, er de alle andre sky, hvorimod Frøjfaxe han er rolig. Og det har vi et teksteksempel på her på side 52, linje 12-13, hvor der står, kun Frøjfaxe var rolig. Han stod, som han var gravet fast i jorden. Så Ejner han springer op på Frøjfaxes ryg og rider afsted imod Ravnkels ord. Ravnkel har svært, at han vil dræbe dem, som sætter sig op på Frøjfaxe. Så derfor så dræber Ravnkel Ejner. Ejners far Torbjørn finder ud af, at hans søn er død på grund af Ravnkel og forlanger erstatning. Ravnkel kommer med nogle forslag til en form for erstatning, og der har vi et eksempel på. Jeg er nu villig til at vise, at jeg finder den gerning, jeg her har gjort, værre end nogen anden, jeg har øvet. Jeg vil forsyne din husholdning med malkekvæg i sommer og med kød af slagtet kvæg til høst. Det vil jeg gøre hvert år, så længe du vil føre din egen husholdning. Men Torbjørn fraslår disse forslag. Han vil i stedet føre en retssag mod Ravnkel. Torbjørn rider derfor ud for at samle støtte til sin sag. Han har nemlig brug for en masse mænd bag sig. Han får støtte af Bjarnes søn Sam, som vi kan se på et eksempel på side 56. Sam opsøger alle høvdingerne og bad om hjælp og bistand. Sam fører ordet i retssagen. Sam får erklæret Ravnkel frygtelse, og Ravnkel bliver ydmyget. Ja, det har vi så. Ikke et eksempel på. Nej, det er super.